Den første her er due til land. Det hopper de afsted. Se, hvor glad de er. Se, hvor glad de er. Hej, det er Kina, og velkommen tilbage til endnu mere for et afsnit af Surviving Mars, hvor jeg håber, at jeres dag er med til fede, som jeg formentlig er der. Rigtig, rigtig god. Og vi har fået bygget den her dome. Jeg har lavet sådan en lille smule siden sidste afsnit. For eksempel er vi lige nu ved at bygge nogle flere solgeneratorer her. Solarpaneler. Jeg har slukket for de her, fordi det går op for mig, at de koster machine parts at reparere, hvilket vi ikke kan producere selv lige nu. Så det giver ikke rigtig mening, at vi er dem kørende. Hvad har vi mere? Vi har gjort noget mere. Jeg har slukket for de her concrete ting her lige nu, pt. Fordi det, vi har masser af concrete lige nu. Vi har overdrevet meget concrete. Så har jeg sat... de dernede. Jeg tager dem her i gang med bare at høste metaller og køre dem tilbage hertil. Så de kører bare i pendulfart. De samler metaller dertil. Og de her samler metaller hertil. Og alt i alt ser det fornuftigt ud. Jeg tror, vi skal have gang i en ny raket, som noget af det første her. Men vi skal også lige have redesignet vores drome. Fordi lige nu har vi ikke rigtig taget højde for, at vi skal begynde at producere nogle ting herinde. Vi skal begynde at producere nogle ting. Og det er blandt andet, vi skal producere Dome Services. Dome Spires. Vi skal producere nogle ting. Og hvor er det, vi gør det? Casino Complex, Security Tech, Grocer. No. Infrastructure? No. Production ting. Vi skal producere electronics selv. Vi skal producere machine parts. Og polymers. Og dem skal vi på en eller anden måde i gang med at få produceret. Det kræver helt vildt mange workers der. Okay, så lad os prøve at se. Hvad? Hvor meget fylder det hele taget? Polymer Factory. Det fylder mega meget. Vi skal have en dome mere. Vi skal mega meget have en dome mere. Okay, jeg skulle aldrig have bygget alt det her stof før. Jeg skulle aldrig have bygget alt det her stof. Vi skal have en dome mere. Så det her, det er sådan en, hvor vi bor lidt dome, og så skal vi have en dome, hvor vi arbejder. Er det, der skal ske lige nu? Er det der, hvor vi er? Jeg tror, det er, hvor vi er. Okay, så for at bygge en dome mere, skal vi have... Rare metal extractor, sådan en. Skal vi også have? Vi skal have mega meget stof. Lad os se, hvad koster domen? Den koster... Okay, så det er polymer. Vi skal bruge 10 polymer mere. Jeg tror, vi skal have gang i en raket. Vi skal have gang i 2 raketter, tror jeg. Vi skal mega meget gang i 2 raketter. Vi skal i hvert fald have en cargo rocket. Og den skal have polymer med. Og en masse. Vi skal have mega meget polymer. Hvor meget? Det koster meget. Varer fylder ikke så meget. Okay, og så skal vi have mega meget. Vi skal have mega meget machine parts. Mega meget. Sådan der, electronic. Okay. Det er en god idé der. Det koster en hel del. Men det skal vi bare have. Det skal vi bare have. Det kan være endda, at vi skal have mere. Det er lige før, jeg tænker, at vi skal have mere. Skal vi metals med? Nej, jeg tænker ikke. Orbital probes kunne vi godt bruge et par stykker af. Prefab buildings. Jeg ved ikke, om... Jeg tror ikke, vi skal have flere prefab buildings med. Sådan lige nu. Det giver ikke rigtig mening at flette en raket med ikke særlig meget stof i. RC transport, dem har vi bunker i lige nu. Lad os få en explorer mere, egentlig. Og en rover. Bare fordi, de ser gode. Så er noget mere food. Skal vi gerne have mere food? Så når vi bliver glade for, så er der mere food. Oh yeah, baby. Drones. Hvordan, lad os få nogle drones med os. Så launcher vi den her. Sådan den her. Liberty One. Launch. Vi har gjort det. Og så tror jeg, vi er klar til at få en raket med nogle folk i. Og hvor mange mennesker kan være her? Colonist. 0 ud af 14. Vacant works. Der er 14 residential slots. Så vi skal have 14 dudes. Men det er jo bare den her. Vi skal også bygge, når vi får bygget den her. Vi har ikke nok concrete. Vent. Giv mig lige hen. Hvis du lige fikser det, du laver da concrete her, gør du ikke? Okay, så den her laver concrete. Lige så godt arbejde hele tiden. Request maintenance. Og denne her kunne også godt lige sættes til at hente noget concrete her, for vi har bunker concrete. Hvis du lige fikser noget concrete herop. Gør du det nu? Vent. Jeg skal trykke der. Okay, så den kører op og henter noget concrete, og så skal vi lige have til at køre tilbage hertil. Og så får vi... Sulfur-rich regolith. It was a sulfur-rich regolith. Det har jeg lige sagt. Okay, så kan vi vælge mellem to ting her. Concentrate effort on gathering samples, eller vi kan få en engineering boost. Research sådan der. Complete. Research complete. Easy peasy, lemon squeezy. Okay, så har vi gjort det. Men det jeg prøver at sige er, at vi kommer til at have 28 resident slots her. Fordi når den er færdig, når vi får nok concrete, så har vi 28 slots her. Så jeg tror, vi skal have en raket med 28 duty. Passenger rocket. Okay, så hvad kan vi her? Colonists are divided into age group, children and seniors cannot work. Så vi vil ikke have børn, og vi vil ikke have de gamle med. I hvert fald ikke her til at starte med floors.
Vi vil gerne ikke have så mange af. Jeg tænker, de sorterer alkoholikerne og sådan noget fra, når de vælger astronauter. Er det bare mig? Back. Skal ikke trykke launch. Okay, så age group. Children. Nope. Senior. Nope. Alt andet vil vi gerne have, ikke? Okay, det er det, den står på nu. Okay, okay, okay. Så back. Specialization. Vi vil gerne have... Vi vil gerne have... Kan vi... vi gør sådan den der. Men vi vil, kan vi ikke bare sige, at vi vil have én medic? Vi vil ikke risikere, at de kommer med helt vildt mange medics her. Med rocket capacity 12. Matching, kan vi, kommer der kun 12? Der kommer kun 12. Det var alligevel ikke så mange. Kommer der kun 12? Ja, helt vildt. Okay, er der noget af det her, vi ikke vil have? Security, det vil vi ikke have. Det skal vi overhovedet ikke bruge lige nu, tror jeg. Botanist vil vi helt vildt gerne have, ikke? Det er folk, der laver mad. Tænker jeg. Og medic... Tænker, det er mega vigtigt. Engineers. Okay, jeg tænker, det er vigtigt, det her. Fordi engineers, de skal arbejde og bygge ting. Botanikeren skal lave mad, og medicen skal sørge for, at alt som ikke dør. Alt sådan noget med forskning og sådan noget, det kommer senere. Først skal vi have en stabil koloni. Sex. Hvad vil vi gerne have? Mænd, kvinder. Other. What? Okay. Dem vil vi ikke have nogen af. De skaber bare problemer. Vi vil have mænd eller kvinder, men vi vil ikke have nogen others. Hvad vil vi gerne have? Er det ikke lige meget? Det er bedøvende ligegyldigt. Back. Perks. Survivor. Workaholic. Hvorfor skulle vi ikke ville have workaholics? Tænker jeg er smart. Genius. Det lyder altså også smart. Eller det. Gamer. Vi skal have gamers. Vi skal have gamer. Dem bliver vi glade for. Og i god form. Tænker også smart. Composed. Så de er rolige. Sexy. Great increased birth rate. Det venter vi også med. Der er vi slet ikke endnu. Der er vist slet ikke noget, vi skal have de her ting. Racist morale of all religious people. Nej, tak. Celebrity. Generates funding when in the colony. Vi skal have en YouTuber med. Det bliver vi helt vildt glade for der. Der er flere. Hippier. Party animal. Entusiaster. Ja, hvorfor ikke entusiaster? Det lyder smart. Fejl. Så kan der er nogen, vi kan slå fra her. Dogne. Slår vi fra. Kronisk sygdom. Nej. Idioter. Nej. Alkoholiker. Nej, tak. Gambling? Nej tak. Gluton, så spiser dobbelt så meget mad? Nej tak. Vi kan egentlig bare slå det hele fra. Så længe vi har nok ansøgere her, så kan vi vel egentlig bare slå det hele fra, kan vi ikke? Så er vi nede på 78 mulige nu, lige nu. Vi skal kun bruge 12. Quirks. Tourist doesn't work. Leaves at first opportunity. Hvor der vil vi ikke have. Og veganer, det er fint. Guru. Hvorfor ikke? Så er vi done. Så er vi done. Så er vi done. Launch. Okay, så vores første raket med dudes er på vej nu. Research complete. Okay, hvordan ser du med research i det hele taget? Hvad burde vi fokusere på her lige nu? Physics. Probes og cheaper and scan deep. Productivity training. Earth Math Initiative. Den tager vi. Det her lyder det hele taget. De her social ting lyder det hele taget rigtig godt, tror jeg. Hvad er det her? Low G, bla bla bla. Rockets and shells require less food. Fuel. Den tager vi. Close. Alright. Alright, alright. Så er vi i gang med, at bygge stof her. Hvad mangler vi for at bygge? Det er, vi mangler concrete. Vi mangler bare concrete for at bygge alt det her stof her. Og det er vi på vej til at lave. Okay, så hvad gør du lige nu? Så det vi skulle have. Er det dig, der er på vej op for at hente concrete her? Okay, det må være den her, der er på vej op for at hente concrete, ikke? Gør sådan den der. Suger den lige en masse concrete til sig. Sådan der. Er du... Oh, yeah, baby. Så kører vi ned og unload resources. Der. Sådan, det bliver vi glade for. Okay. Super, no resources. Det er vi super glade for, at vi scannede den sektor. Super glad for. Det jeg tænker, vi kan starte med nu, er storage. Vi har en del storage ting. Genererer vi... Hvordan ser det med strøm egentlig? Stored power. Hourly store... Total demand 44. Hourly production 65. Så vi skulle gerne langsomt få stored noget energi i dem her. Vi må lige se. Okay. Jeg kan ikke lige gennemskue, om vi skal bruge flere eller mindre af dem der. Vi skal bruge machine parts. Okay. Vi skal bruge alt muligt, som vi ikke selv kan producere endnu. Herover skal vi bruge sådan noget her. Request maintenance. Gør vi lige. Alright, så det jeg gerne ville var, at vi har alle de her forskellige depoter. Og skal vi ikke bare lave nogle depoter, som giver mening på en eller anden måde? Og tænke, at de skal være... Vi gør det her. Metal.
Concrete har vi D, og det behøver vi ikke. Food Depot, så har vi D, ja. Rare Metals Depot, hov, det var forkert nok. Rare Metals Depot, check. Polymers Depot, check. Electronics Depot, check. Machine Parts Depot, check. Fuel Depot, det lyder som noget, der skal være væk fra alt andet, for at springe sig i luften. Og Dumping Site, jeg ved ikke helt, hvor de her Dumping Sites skal være henne. Om det giver mening sådan at flytte den fra basen, eller om det er totalt ligegyldigt. Jeg tænker, at vi skal have nogle flere af dem i hvert fald, fordi vi skal bruge noget mere dumping. Se, de bliver helt vildt hurtigt fyldt, de her dumping ting. Dumping site. Sådan der. Sådan der. Jeg tror også, vi kunne have fået mere ud af det her område ved at placere. Ved at placere den her mere strategisk. Og måske have to af dem. Jeg tror godt, vi kunne have haft to der. Det har sikkert været mega smart. Er den der ledning ved at gå i stykker, eller? Så hele det område heroppe lige nu bliver ikke brugt til særlig meget fuckertal. Hvad har vi liggende her? Der er vel ikke nogen grund til, at vi ikke flytter machine parts og electronics dernede, er der? Det tror jeg ikke, der er. Skal vi ikke lige tage... Vi tager dig. Og så kører vi herover. Så siger vi load resources, det er... Okay, vi skal det hele. Vi tager fuel... food... jeg kan ikke sige ting nu. Og så sætter vi dem her til at gøre det på en anden måde her. Vi sætter dig til at sige load dem der. Og så skal de jo load den på den nye ting hernede. Og det er så... den her. Check. Det samme gælder dig. Og den tid med... Du er faktisk ved at løbe tør for strøm. Hvad med dig? Du har masser. Du har masser. Er du lidt tør for strøm, eller? Nej, det er Exploreren. Det er Exploreren. Den skal vi have kørt ned, så den kan få noget strøm på sig. Sådan der. Det er dig, der står stille. Dig sætter vi til at hente også herfra. Eller derfra. Derfra er bedre. Det er. Men vi lige så godt sprede dem ud, fordi lige så snart de er færdige med at hente sted fra, så står de nemlig stille. Der er også den der. Der er også den der. Vi har en mulig stof. Alright, så lige nu har vi to raketter på vej. En med noget stof, og en med mennesker. Vores første mennesker. Vores første mennesker er på vej. Det bliver mega godt. Vi mangler concrete her. Laver du ikke særlig meget concrete? Hvad sker der? Hvordan var det? Er det her... Det er metals. Vi har masser af concrete her. Jamen, du er på vej ned for... Det er fint. Du er på vej. Easy. Alright. Så buildings not working. 4, det er de her 4. Det er fordi, der ikke er folk til dem. Det er fint. Alt hvad er det? Vi mangler concrete til alt det her. Den her arbejder på liv og løs. Kan vi... I don't even know. Vi kan... tror ikke, vi kan gøre så meget. Hvordan ser det med vand? Den er stort... Eller det er oxygen. Det er ild. Den er fuld. Skal vi nok ikke have mere af det. Og vand, hvordan ser det ud af det? Okay, så vi har masser af vand. De er begge to fulde. Så er der ingen grund til, den her at køre om natten også, vel? Jeg tænker, hvis vi nu slår dem fra, så de kører mindst muligt, så skal vi bruge færre ressourcer på at holde dem ved lige. Og jeg tænker, det er smart. Okay, så du har samlet food op der. Så skal du have... hvor du har taget dem der. Check. Check. Okay, jeg ved ikke, om vi kan få de nye raketter til at lande herover i stedet for. Hvilket jeg tænker vil give mening. Fordi så skal vi ikke have transporteret alt stoffet herfra. Og dernede til, og menneskene der kommer, de skal vel også hernede på en eller anden måde. De tænker, de ikke kan gå så langt. Okay, så har du taget det der. Så skal du tage... Hvad er det, du skal tage nu? Hvad er der her? Der er machine parts. Machine parts skal du tage. Machine parts skal du tage. Okay, så tager vi den der. Machine parts. Check. Gør du så det nu? Du er fuld. Du kan ikke have flere du kan ikke have mere stof. Okay, så skal du bare unload det her, tak. Kan vi sætte den til at unload det hernede? Vehicle battery low. Det er fint, er det ikke? Find ud af. Jeg tror, vi laver nogle nye depoter herover på samme måde. Vi skal i de der universal depoter. Vi skal have dem her. Tag den der. Concrete. Jeg ved ikke helt. Vi tænker, concrete'en kan vi lægge der, hvor der er concrete ting. Sådan der. Rare metals. Vi skal vel ikke bruge de her sådan rigtigt. Det er vel egentlig kun dem her, vi skal bruge. Og hvis vi nu lægger dem herop, hvor der er en ledning, så får de vel strøm, når de afleverer dem, ikke også? Sådan, så bliver det. Hvad i alverden laver I her? Hvad pokker der sker lige her nu? Hvorfor kommer jeg... Hvad laver I? Er I ved at stjæle for den der? Hvad laver de? Hvorfor stjæler de alle min stof? Ingen idé om, hvad der sker lige nu. Hvad stjæler de mit stof? De kører det tilbage hertil.
Sagde jeg... Okay, prøv lige. Stop det der. Load resources. Electronics. Load lige det. Skal jeg lige nu? Prøv lige at lade være med det. Jeg vil have det her stof jo. De kører metallerne derover, hvilket er fint. Sådan der. Gimme. Så nu slutter vi dem der. Stop med at tage dem fra mig. Jeg skal ikke stjæle mit stof. Load resources food. Hvad er der mere? Machine parts har de. Okay, machine parts også. Der. Load resources. Der. Machine parts. Gimme. Vores raketter lander snart. Okay, og så kører vi. Så kører vi væk fra dem der. Du skal ikke finde dig i, de kommer her og vil have dit stof. Nej. Kør herover med det. Så skal vi unload stof her. Så vi unloader... unload. Kan jeg bare klikke her, så unloader den stof? Der. Fordi nu skal vi jo unload det tre forskellige steder her. Også lige værd her med. Alright. Men vi er ved at være færdige herinde. Fordi den her kører i døndrift lige nu. Så vi er ved at være færdige med vores stof herinde. Vores power situation ser okay ud lige nu, synes jeg. Unload. Der. Og unload. Der. Sådan der, Easy Peasy Lemon Squeezy. Så kan du bare køre herop og hygge dig. Men sådan, Easy Peasy Lemon Squeezy. Alright, så vi sætter tiden lidt op nu, så vi kan få noget, så vi får et raketter. Så de vil jeg blive... Ingen af hvad der sker her i løbet med dem her. Warning, battery low. Så kører derover. Hygge dig. Du har da det samme, kan du lige gøre. Sådan der. Så jeg tænker, at de vil nu at tømme... de er selvfølgelig ved at tømme det her lager her, for det har været fyldt i mega lang tid. Det her, det er sådan lager, hvor de laver, når de ikke har noget plads at stille stoffet på. Hvis nu salve til den her, så kan vi gøre det. Fordi så tømmer de den vel. Og så lægger de alt, så kører de alt stoffet der, hvor det så... Okay, så bliver de bare liggende der. Okay, vi har mega mange af de her ressourcer, så dem venter vi en lille smule med. Nu er vores raketter kommet. Okay, Liberty 2, Liberty 1, Liberty 1. Det er det farligste at lande der, ikke? Vi lander den hernede. Liberty 1, Liberty 2. Så er det altså nu. Så er det altså nu, vores første dude kommer. Vores første dude kommer. Dårligt tidspunkt, at det hele går i stykker på. Og vores mennesker kommer til Mars nu. De første mennesker på Mars. Er I klar? Jeg er virkelig klar. Vi er klar. Spil. A new beginning. The first founders have set foot on the red planet. Okay. De næste 10 dage, en sol den dag, vil være fuld af fare, og det vil være svært. Effect arrival of a distant colony is temporarily suspended until the colony proves to sustain human life. Så vi er nødt til at vise, at de her kan overleve i 10 dage, før vi kan få flere. Og hvis der er en, der bliver født inden for de 10 dage, det lyder usandsynligt. Try constructing medical burn, raising comfort. Okay. Nej. Milestone achieved. Så kommer de. Så lander der dudes på planeten nu. Den første her er dudes til land. Så hopper de afsted. Se hvor glade de er. Oh yeah baby. Skynd jer hen i jeres dome her. Det er herovre det kommer til at ske nu. Hvad gør de så? Går de så bare ind her eller? New colonists have arrived. Ja, det er nice. Det er nice. Okay, men nu holder de selvfølgelig her, de her raketter, der havde jeg lige tænkt over. De holder her for evigt nu. Det er skønt. Okay, så lad os lige få styr på, hvad vi har. Hvis nu fjerner denne her, salves den her, like sådan den der. Se, så virker bygningerne. Så den her producerer mad. Vacant workslots 4, vacant... Okay, nej, det er den hele her. Den her producerer mad. Check. Så kan vi vel sætte prioriteten her. As well as the share of power and life support. Men man kunne sætte en prioritet for, hvor... Se, de bor her nu. Det er fedt. Det er meget fedt. Hvor mange arbejder der her? Inside. Hvor mange arbejder den her? Der skal ikke være nogen om... om natten. Det skal ikke have natåben døgnklinik. Service comfort. Inside. 0 ud af 5. Er der nogen, der arbejder her, eller sker der? Det må der næsten være. Alright. Mega fedt. Over i spacebaren. Der er også et af to, der arbejder. Er det det, jeg kan se her? Er der fire, der arbejder her? It's nice. It's very nice. Okay, og så de vil jeg fylde de her op nu. God, vi skal have flere droner. Vi skal have mange flere droner. Vi har alt muligt stof her. Den er allerede gået i stykker. Ars Explorer 2. Du skal ud og en eller anden anomaly. Er det ikke anomaly, du kan godt tage dig af her? Tag lige den der, mand. Sådan der.
Og vi er ved at alt muligt her. Hvad sker der herop? High chance this sector contains alt muligt stof. Sector scanned. What? Hvorfor har vi det? Alt derop? Det er sindssygt. Anomaly, vi scanner det. Anomaly found. Det er skønt. Vi kan lige så godt bruge nogle af. Vi har helt vildt mange probes. Nu har vi to tilbage. Lad os lige holde os til dem så. Så vi har nu... er den her? Dude Raket 1. Travel back to Earth. Ja, hvorfor ikke? Gør det, mand. Take off. Ready for take off. Alright, så vi har vores første menneske nu. Vi er stadigvæk nødt til at fokusere på at få en dome mere op og en dome op at køre. En dome mere op at køre. Kan man sige det? En dome mere op at køre. Så det her, hvor de kører, der er stof. Og den her producerer mad, men om den producerer nok mad, det må tiden så vise. Men vi skal have en dome mere op at køre, så vi kan få gang i produktionen af machine parts og de andre ting. Lad os lige prøve at se, hvor meget fylder de ting egentlig. Production. Polymer Faction fyldt... del i hvert fald. Skal den være udenfor? Vel eller den skal være udenfor. Det kan vi. Ikke lige der selvfølgelig. Men her. Polymer Factory. Oh ja, yeah, baby. Den bliver vi glade for. Hvad kan vi mere? Så er det Electronics Factory. Requires a dome. Så den skal være indenfor her. Vi, hvor mange fylder... Den fylder sådan helt slot her. Okay, så den fylder det hele. Vi kunne flytte den her herover i stedet for, og så rive det her parkgøjl ned her. Er det, vi gør? Salvage den her. Er det ikke smart? Det er mega smart. For så går her, den går vi ind og siger... Dome Services. Hvor blev den af? Det er den her, Grosson. Bygger vi der, og så river vi de andre ting ned her også her. Den her, væk med dig. Salvage. Det her, salvage, alt det der. Væk. Så bygger vi den der. Og så den sidste, vi så mangler at bygge, det er Machine Parts Factory. Den skal også være indenfor. Alright, så den skal også være indenfor. Okay. Så Machine Parts, eller vi kan bygge den der. Nu ved jeg ikke, hvad vi har jo. Machine Parts, eller Electronics. Hvad vil vi gerne have? Jeg tror Electronics, fordi de fleste siger selv, den her Machine Parts, den kræver Electronics i maintenance. Og det gør Electronics Factory også. Så vi tror, det er Electronics ting, vi skal have her. Blocking objects. Fjern de objects, så. Det bliver så godt der. Kom nu. Fjern det. Okay, de fjerner lige om lidt. Så den her, den skal forbindes på en eller anden måde, tænker jeg. Jeg tror, der stod, der skulle, den skulle have... Nogle... Hvor er de henne? Rør. Hvor er rørene henne? Det er... Pipes. Ja, baby. Ja, den skal have rør. Den skal nok også have power, skal I se. Lad os gøre det, vi bygger pipes. Like sådan den her. Forbinder den der til nu? Er du så forbindet der til? Den forbinder der til nu. Sådan den der. Så skal vi have noget power til den. Det bliver vi glade for. Power cables. Og vi kan lægge poweren her, hvor vi lægger de her ting også. Det er først gået for mig her for sent. Sådan der. Skal vi godt nok lige have forbundet den her med netværket. Men det er not a problem også. Sådan, vi har gjort det. Vi har gjort det. Okay, så alt det her, vi lige bygger nu, det kræver ikke det særlig meget at bygge. Det er den i gang med nu. Vi sætter tiden. Eller smule op. Og vi er stadigvæk ved at tømme den her for stof. Vi har fået så meget stof. Eller de her container i hvert fald. Vi har fået så meget stof. Det er nice. Okay, så den her laver concrete. Vi har masser af metals. Jeg tror ikke, vi behøver at fokusere på de ting lige nu. Nu skal vi bare fokusere på at få de her ting op at køre. Vi skal have underground rare metals. Det er mega fedt, det skal vi også have. Vi får brug for nogle flere folk her. Er den snart fjernet, den her? Rebuild? Nej. De er først ved at fjerne alt det her stof, eller? Fordi vi skal have bygget vores stof, vores ting her, mand. Det tager mega lang tid. Pipe leak reported. Det er nok fint, tror jeg ikke. Breakthrough discovered, det bliver vi glade for. Jeg tror, uanset hvad, så skal vi have nogle flere solpaneler her. Det ser ud som om, at strøm stadigvæk er sådan lidt issue. Fordi vi ser, de er ikke lige frem, de booner ikke lige frem af power, de her. Vi bygger nogle flere af dem. Vores droner har masser at lave. Okay, er du forbundet nu? Du er natter forbundet. Du er overhovedet forbundet. Okay, øjeblik, det gør vi med den her ned. Life support, pipes. Den skal forbindes derovre. Det er domen, vi har forbundet. Okay, så gør vi bare det. Pipes. Det er vel også fint nok. Eller det er vel også okay, at vi har forbundet domen. Sådan.
forbinder vi det der. Og så den her vil i gang. Stop shift. Så der arbejder tre mennesker på om dagen. Tre mennesker om dagen arbejder her, og de laver polymers. Kan jeg få et overblik over, hvor mange der arbejder? Vacant work slots 10. Der er ikke nogen, der er arbejdsløse eller sådan noget. Så her, vi kunne sige, der kun er åben om dagen her. Warning, inactive work slots. Der er kun åben om dagen i den biks der. Og det her spacebaren. Fancy cocktails. Den skal være lukket om dagen og åben om aften. Om natten. Oh ja, yeah, baby, det bliver jeg glad for. Hydroponics farm. Okay. Vi får finde ud af, om vi kommer til at mangle mad. Hvis vi kommer til at mangle mad, så må vi få den til at holde åben længere. Er I søde og fjerne det her, åndssvagt droner? Kom nu. Vi skal have bygget noget her, ved I ikke det? Available resource. Kan jeg få den til at fjerne det her? De arbejder på livet løs. Get to it, mate. Hvor har vi vores biler henne? Havde vi ikke en bil heroppe eller andet sted før? Der er to anomalies der. Se dig. Hvad laver du lige nu? Den er idle. Tag den der. Og Ars Explorer. Du er også idle. Tag den der. Sådan. Sådan. Så er de i hvert fald i gang. Lad os se, hvordan ser det der. Okay, så vi nærmer os herlede til sydlandet. Det går ikke så stærkt, men lidt. Lidt nærmer vi os. Men vi har fået vores første menneske nu. Det synes jeg er meget sejt. Hvordan? Og den her arbejder. Der er plads til at arbejde 6 på den i hvert shift. Okay, så er der vel ikke rigtig nogen idé i, at den skal arbejde. Hvis ikke engang vi kan fylde formiddagsholdet ud nu, så kan vi vel ikke rigtig betale sig at åbne den mere også. Vi producerer 1,3 om dagen. Ikke særlig meget. Insufficient fuel. Vi skal bruge fuel til det her. Eller skal vi? Vi skal i hvert fald bruge machine parts. Goddammit. Goddammit. Hvis vi bruger machine parts, det får vi aldrig. Er I færdige med at tømme den her, eller? Der er masser af food i den. Waiting to refuel. Der er mega mange food i den. Okay, så de arbejder bare løs. Alright. Så jeg tror, det er for det. Vi er nået et godt stykke. Vi har fået dude i vores lille, på vores lille kulde lige her. Og vi er nået et stykke. Vi er nået et godt stykke i hvert fald. Jeg synes... Okay, fedt. Jeg synes, vi har nogenlunde styr på det. Nu skal vi bare overleve de næste 10 dage, så vi kan få flere folk op. Fordi vi har plads til flere folk, og vi skal bruge flere folk. Vi skal bruge mange flere folk, hvis det her skal komme til at løbe rundt. Anyways, dudes, hvis I godt kunne lide afsnit, og gerne vil se endnu mere Surviving Mars, så ved I, hvad I skal gøre. Like på videoen lige nedenunder. Tak fordi I så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste video.